denne video skal vi se på, hvordan vi kommer ind på vores Google Apps. Først og fremmest skal vi være sikre på, at vi bruger det, der hedder Google Chrome-browseren. Så den klikker jeg lige på. Herinde kommer vi til et vindue, hvor vi skal ind og skrive vores oplysninger. Og det jeg skriver, det er mit brugernavn, /rk-skole.dk, og så skriver jeg lige min kode. Så bliver jeg sendt videre til rkskole.dk, og her kommer jeg ind på vores lukkede forum. Det vil sige, at det er Rebild Kommune, vi kan se heroppe i toppen, som ejer det her domæne. Og her går jeg ind og skriver mit unilogin igen, uden /rkskole. Så jeg skriver lige mit unilogin og min kode. Så sker der det, at jeg får noget, der hedder Installer AppWriter. Og der skriver jeg, ja tak, det vil jeg gerne, så den klikker jeg på. Og jeg trykker herop og får den til min Chrome. Og trykker på tilføje. 3 klik i det hele. Så man kunne se oppe i toppen her, at min AppWriter kører heroppe i toppen. Det jeg lige skal gøre i første omgang for at få min AppWriter til at køre, det er at jeg lige skal klikke på den. Og gå ind og trykke på opret med Google. Og tryk OK. Så spørger de lige om man har lov til at se ens oplysninger, og det skriver jeg acceptere. Og her skriver vi igen acceptere og opret ny profil. Så er jeg blevet logget ind, og jeg kan se, at min AppWriter heroppe har ikke længere et gult udråbstegn. Så er vi i gang.